Det kan være, at lige nu, så står du her midt i Samsons periode, hvor du lader dig styre dine omstændigheder. Du skal få lov at se, hvilket fantastisk potentiale, der er gemt i dig. Springer Rio, mand! Og så kommer Mark hen til ham, og så Mark han siger sådan, nå, skal du være sammen med Maria i aften? Og Johnny siger, ja, det skal jeg. Mark kommer til at blive gift med Maria. Mark han står ved alteret, og John ved sin side, og så siger han, tak fordi du ikke rørte ved det, som ikke var dit.